Hvad vil du gøre, hvis du havde superkræfter? Vil du kæmpe mod det onde? Eller få den nye Super Toy Story 2 film? Der er Rudy på, der er Buzz Lightyear på. Det fedeste er, at der er nye med i det her. Hun hedder Jessie, og der er også 2 nye med igen. Den ene hedder Guldgraver. Den anden hedder Bullseye. Og ved du hvad? Jeg glemte at at der var 3 med i den her nye film. Der er også ære. Er det ikke bare fedt, mand? Køb den! Skynd jer! Ud! Skynd jer! Spær jeres farmor i 3 millioner år, så de siger ja til det. Jeg forstår det. Det skal købes. Så vi kan tjene godt med penge. Gør de voksne glade, så bliver de glade. Du skal kun købe legetøj og spise usund McDonald's-mad. Så får du et sundt liv. Ved du hvad? Du skal kun købe den der fede film. Ved du hvad? Du gør de voksne, altså BR, voksne, glade. Gør det. De bliver glade, og du kan bedre lide os end din far og mor, fordi vi har legetøj. Hvad har de måske? Ja, intet. Ved du hvad? Du skal købe den. Skynd dig ned og plage din mor og far. Skynd dig. Ja, det er godt. Løb til.